Jeg har helt klart visioner for at nedbryde normativerne. Også at vise folk, at der ikke er så langt fra det mest normative til noget, der er lidt anderledes. Altså det ikke er sådan noget, lad os vende vores perspektiver fuldstændig på hovedet og eksponere folk for alt det, der er allermest niche. Det er faktisk mere bare at gøre det, der er normalt for mange af os, for eksempel afrodanskere, lidt mere normalt. Altså bare sådan, hey, det er helt normalt at være sammen på den her måde, eller lytte til det her musik, eller spise det her mad. Det er ikke sådan en eller anden eksotisk kulturel oplevelse. Det bør det i hvert fald ikke være. Det kan gøre det sådan lidt mere nemt at være en person, som befinder sig mellem kulturer. Jeg har sagt flere gange, at jeg har ageret som en hvid mand i mange år, og det har været rigtig godt for mig, fordi så har jeg ikke tænkt, at jeg var anderledes. Men der er mega mange styrker, jeg har misset sig i mit nigerianske ophav. Så lige nu sidder jeg i en lejlighed, som jeg deler sammen med min søster. Hun er så ikke lige til stede lige nu, fordi hun er i Sverige på et Vipassana retreat, hvor man skal være meget stille, helt stille, i 10 dage. Så man kan ikke komme i kontakt med hende, hvilket jeg tror er sundt og svært og mærkeligt, men det er det, der foregår alt sammen lige nu. Til daglig sidder jeg som leder nede på frontløberne. Jeg har 30 timer dernede, som jeg deler sammen med Camilla. Jeg har ligesom vist over for mig selv og over for andre, at jeg leder, at jeg også er blevet ledt af andres rammer, eller af andres henvendelser til mig, eller andres kurateringer i et rum, som jeg er trådt ind i. At jeg forstår en stor del af stå for et venue, at træde ind i andres venue, være venue designer, være creative director på andres design. Jeg er ikke nødvendigvis selv kunstner, måske ved at træde ind i en verden, hvor jeg kan se mig selv mere som kunstner, men jeg kunstnerisk engagerer mig i de tiltag, der er omkring mig. Kvæg min måde at reagere på overfor verden, så har jeg trådt ind de steder, hvor der har været adgang, eller skabt adgang, og begyndt at skabe det rum, jeg mente, der manglede, sammen med dem, som havde den samme vision som mig. Hvis jeg skal starte et sted, så har jeg aldrig sat mig ned og besluttet mig for at arbejde i kulturlivet. Det er bare kommet. Jeg er blevet tiltrukket af det, og jeg forstår faktisk ikke, hvorfor alle ikke er helt opslugt af at være i sådan et felt, hvor det handler om fællesskaber. Men det har jo også bare betydet, at jeg har arbejdet måder, hvor det hele bliver blandet meget sammen. Altså det er sådan et stort sammensurium af skønne mennesker og fede oplevelser. Men det tror jeg også har gjort, at det er ret vigtigt at have fokus på, hvor man er afgrænset på en eller anden måde. Jeg havde før mediteret, og synes, at det kunne noget, men har vildt svært ved at stå op tidligere for at sætte mig ned og meditere. Så har jeg bare gået og tænkt over nogle flere gange, at sådan det der Vipassana, sådan 10 dages meditationskursus i stillhed, det lyder egentlig lidt vildt, så der er også både sådan den der kan gøre det-agtige sådan konkurrence i det, men så var der også bare et eller andet, jeg gør noget for mig selv, for os måske at have tid til at rense lidt ud og bringe en ro med ind i et arbejdsmiljø, som er lidt kaotisk, og der er mange sådan unge, mega seje, kreative typer, der jo også idéerne kører sådan her. Så jeg synes faktisk også som leder, at det er lidt vigtigt, at man sådan kan tage imod det, men måske at mit respons ikke er sådan, så kan vi også gøre det, og så kan vi også gøre det, og så kan vi også gøre det. Fordi der er også en kultur, vi prøver at, jeg vil ikke sige bryde, men værne om. Fordi der både skal være plads til det kreative og flowet, men vi ved også, at der er flere og flere, der bliver brændt ud, og det vil vi ikke bakke op om. Der, hvor vi helt sikkert komplementerer hinanden, det er nok,
Vi er begge strategikere, men hun har helt sikkert et mere sådan langtidssigtet perspektiv på ting, hvor hun forstår sig på, hvem er det vigtigt, vi allierer os med, og lavpraktisk, hvordan snakker vi med de rigtige mennesker. Hvor jeg er meget sådan hands-on, boots on the ground, altså sådan ud og tage fat i folk, som sådan kan hjælpe med at skabe det, der skal skabes. For mange er det sådan lidt en labyrint at komme også igennem huset, og når nogen, der faktisk har været her noget tid, kommer helt herned, og så er det sådan lidt, wow, jeg har så ikke været hernede, og jeg tænker, det er vildt, fordi så stort er huset jo egentlig heller ikke, men det siger måske noget om alle de kroge, der er, og hvor mange forskellige folk, der er i huset, som ikke nødvendigvis intentionelt, men gemmer sig lidt i de kroge. Jeg tror, noget af det, vi prøver at gøre, det er at facilitere altså bygge den bro mellem aktørerne, og også åbne dørene. Så banke på dørene og åbne dem, og så sige, hey, der behøver ikke være så langt fra tanke til handling. Og at vi prøver at fostre et tilgængeligt miljø, hvor man både tilgår hinanden, så man får nye samarbejder, nye muligheder, ny inspiration. Men også, at man faktisk kommer ud med det, man laver. Fordi det er det, vi i virkeligheden bare gerne vil have. Det er at eksponere folk for en kort og hurtig feedback af det, du laver, og hvem du er, og føle, at du er en del af at løfte et eller andet i fællesskab. Som frontløber, der vil vi gerne spiller en rolle i at sådan repræsentere unge og unge stemmer. Det vil også sige udfordringer, idéer osv., at man ligesom giver plads til, at de kan luftes og også blive lyttet på. Det er også noget af en legacy, jeg er trådt ind i, som sådan ind i en organisation, der har været siden slut 80'erne, og bare blive sådan, værsgo, nu er det din tur, du har aldrig været leder, men kør med det. Så der er det også noget med at prøve at finde ud af, hvordan man er leder. Når jeg laver projekter, så tror jeg egentlig meget, jeg er i mit hoved. Og måske er det faktisk noget, jeg skal øve mig i, og også lade det lande i kroppen mere. Jeg arbejder sindssygt meget med kommunikation, og jeg arbejder virkelig meget med storytelling, når jeg bygger et projekt op, og når jeg bygger en organisation op. Fordi det er vigtigt, at jeg kan se mig ind i den historie. Og det er nok der, det bliver kropsligt. Fordi hvis why'et ikke er der, så kan jeg mærke, at så får jeg en uro i min krop. Altså, så er det svært at sætte mig ned og arbejde fokuseret på noget. Fordi hvis jeg ikke rigtig ved, hvorfor at vi er på vej ud af den her sti, så bliver jeg bare urolig. Der er en eller anden form for kropslighed i udviklingsprocessen, som jeg nok reagerer på et underbevidst niveau, men det, der ligesom kan gøre, at min krop føler sig mere tryg i det, det er faktisk gennem sådan det at intellektualisere det. Hvorfor er det, vi gør det? Ja. Der krøller hele vildt. Det får lov at være der. Fuck, det er nice. Det er fandme tight. Jeg tror, det jeg vil sige til de unge, som sidder og har en kommende projektleder, kulturentreprenør i maven, og som kan se sig selv træde ind i noget ledelse også, men ikke helt ved, hvordan kommer jeg i gang, hvor starter jeg, skal jeg bare sætte det her i gang, hvordan deler jeg ud. Det er ekstremt vigtigt at kunne lade sig blive ledt, før man også kan blive en god leder. Så det er ret væsentligt bare at træde ind, først og fremmest, og ligesom sige, det handler ikke om mig. Det handler om os, og det handler om en ungdomsgeneration, hvor jeg er vigtig. Lige så vigtig som alle de andre. Men hvor kan jeg først og fremmest træde ind og begynde at prøve nogle ting af og vise, at jeg er til stede, og jeg støtter op. Man skal ikke bevise noget for at komme ind i en kultur. Så er det i hvert fald ikke et sundt kultursted for sådan et samfund, for mig i hvert fald. Man skal blive mødt, men du skal gå ind i det møde. Find nogen at følge efter dem. Find nogen at spejle dig selv i, og find din mentor, som også kan hjælpe dig lidt med at forme idéerne om retningen for dine visioner, så det ikke bare stikker i øst og vest. Fordi lige så meget, at man bare skal prøve ting af, så det er også godt at prøve det af intentionelt. Fordi ellers så kan du bare brænde dig selv af på ligegyldige ting. Og det synes jeg ikke, der er nogen grund til. Jeg synes, det er sindssygt vigtigt, at man skaber broer mellem kultur og forskellige mennesker, fordi at det er det, der udgør vores samfund. Vi kan alle sammen forstå rigtig meget igennem de oplevelser, vi har igennem mad og igennem musik
og igennem bevægelse. Det nedbryder sprogbarrierer, og det nedbryder kulturelle barrierer, fordi vi bare ser hinanden som mennesker. Det er ikke fordi, vi skal være enige. Det er ikke fordi, vi skal leve på en bestemt måde. Men vi bliver nødt til at forstå, være nysgerrige på hinanden. Jeg ved ikke engang, om vi behøver at forstå hinanden, men vi er nødt til at være nysgerrige på hinanden. Jeg har brug for sådan at bare vise folk, sådan åbne den der dør, indtil bare de kan kigge ind ad den og se sådan, man kan have det sådan her. Man kan samle mennesker på den her måde. Man kan få lov at opleve de her ting, og man kan også være med til at skabe det. Kultur er et fredeligt sted at mødes, hvis vi mødes der nysgerrigt. Og det er jo nok derfor, jeg synes, det er vigtigt. Fordi at jeg gerne vil, at vi lever i et fredfyldt samfund med plads til forskelligheder, uenigheder og alt det der. Og det er der mere plads til, jo bedre vi egentlig kender hinanden. Switch up quick when I build that bridge in a different phase. Went too far when you mentioned days. All that time that you thrown away. Plugs, names, tugs, faith, love, fame.